YouTube. Vi vil komme ud og spille smart for min lillebror. Ja. Men jeg vil få en kanal. Ja, okay, kom for at fjerne lige kameraet lidt længere væk. Hey, YouTube. Men Hey, hvor? vi kommer på et tidspunkt ind igen, så kan vi se, hvad vi spiser til. Der er min anden Pizza! Nico. Ja. Vi er Madness. Wow, nej, ikke alligevel. Vi er ellers bare sammen. Hvor er du? Emil, hvor er du? Hej Philip. Hvor er du, Emil? Hej Philip, kan du se dig selv i spejlet? Ja. Det er mig. Hey. Han er herovre. Kom. Emil! Emil! Jeg får en... Mamma får en kanal på YouTube! Yeah! Og Emil! Vi har addet din kanal! Ja! Hey Philip! Vil du se mig lave det? Vi skal ikke være Jamen det gør vi, og det var ærgerligt. på dig! Vi har en kanal! Philip! Vil du se mig lave Gangnam Style op i luften? Vil du se mig lave Gangnam Style op i luften? Vi laver film på YouTube. Hej YouTube! Hej YouTube! Og vi vil sige farvel. I skal lige sige hej til Emil. Hej. Hej Emil. Vil du sige noget til YouTube? Du kan sige, at de skal se din kanal. Se min kanal. Hej. Han hedder Emil Isak Lundqvist. Hej Ab. Vil du ikke sige noget med, at de skal se din kanal? Ja, I skal se hans kanal. Og hej Victor. Sig noget til YouTube. Vil du sige noget til YouTube? Ja, det vil jeg gerne. Hvad? Gangnam Style.